single sommermad. Madprogrammet, der hylder livsglæden og alle fordelene ved single-livet. Og der er mange fordele. For eksempel, når man skal forkæle sig selv som single, så er det jo helt vildt billigt. Og forkæle os selv, det skal vi singler, fordi som vi siger, hvis ikke vi forkæler os selv, hvem fanden gør så? Der er jo ligesom ikke andre. Hej, det må I virkelig undskylde, jeg har været inde i en forholdsvis følsom periode, som har været 8,5 år. Hvis I lige stusser over, at jeg forresten lige står for mig et glas vin her, så kan I berolige jer med, at det er helt normalt, at kokken nyder et par glas under madlavningen. Der er så snydt lidt i forvejen. Nå, men hvad er der så på aftens menu? Jo, det har jo lige været Sankt Hans, og når man sådan ligesom har Sankt Hans i Danmark, så siger man jo også automatisk grillmad. Men som single er der jo ikke nogen grund til at tænde op i den her mobbedreng, så jeg har min engangsgrill. Hurtigt brændt af og nem at kassere. Det kender man jo ligesom godt. Og hvad skal vi så have på vores engangsgrill? Jo, hvis man skal imponere en speciel gæst, så kan man jo købe et stykke luksusmørbrad fra slagteren til 600 kroner kiloet. Jeg skal ikke have nogen gæster, så jeg skal have Faktas medister til 9,95. Det foregår på den måde, jeg gerne lige lægger dem her på min engangsgrill, så de rigtig ligger i ske. Så kan man jo stå og mindes, hvordan det var. Så var der ikke mere kokkens glas, så hælder vi lige lidt op igen. Hov, hvis der er andre singler derude, så kender I måske lige det der med at åbne en hel flaske. Det skulle lige lidt i overkanten, ikke? Men en halv flaske, det er også lidt for kedeligt. Så hvad gør man så? Jo, så har vi simpelthen vores 10 liters. Vores 10 liters babblebobs. Vores 10 liters bag-in-bob. Nej. Det foregår på den måde, man bare lige tager sit glas her, og så hælder man bare lige det op fra bag-in-bobsen, man skal bruge, og så resten, det kan simpelthen holde sig op til flere timer. Hvad skal vi have til vores medister? Jo, jeg kan godt lide salsa. Og til sådan en salsa, der skal vi bruge nogle hakket løg. Men jeg gider ikke at stå her og hakke løg og tude hele aften, så jeg er snydt lidt i forvejen. Og tudet hele eftermiddagen. Så vi går direkte videre til vores enlige tomat. Det foregår på den måde, den lige skal blendes til vores salsa. Så vi tager lige vores stavblæmpe. Vi tager lige vores stavbænde. Stavbænde! Der røg den glade smiley, hva'? Vi har stavbændte. Vi har stavbændte, som vi lige blender vores. Nu duer hun så ikke. Hvad fanden altså? Nå, der er jo ikke nogen batterier i. Nå nej, de sidder over i min dill. Hakker.
Batterierne sidder i dillhakkeren, helt sikkert. I stedet for Bente, så bruger vi bare Margrethe. Sådan der. Åh, for helvede. Så er medisteren så også futtet af. Sådan er det, lille indgangsgrill. Ligegyldigt hvor tændt du er, pøsten må du sgu tænke dig til. Velkommen i vinkælderen. Jeg skulle tro, det stadigvæk var Sankt Hans, for jeg er lige så ensom og tør i kosten som heksen på bålet. Jeg tror faktisk lige, jeg har fået en idé til, hvordan man kan skaffe sig en date nu her til sommer. Øjeblik. Ja, goddag, det er over ved samaritterne. Ja, hej, det er mig med madprogrammet over i teltet. Jeg skal lige høre dig en ting. Er du single? Er du det? Det er skide godt, så har jeg brændt min hånd. Kan du komme og hente mig? Tak, hej. Sådan der. Så tror jeg vist ikke, at jeg behøver tage hjem til dillhakkeren i aften. Ja, hej sammen, Rit. Jeg har brændt min hånd.